Jeg hedder Vagn Nielsen. Vagn Nielsen, hvad laver I her i dag? Vi er ude for at vise lidt omkring, hvad hjemmeværnet laver i dag, og fortælle lidt omkring, hvordan det var ledes, at vi kan blive brugt i forskellige sammenhænge. Så vi holder normalt til nede på Gladsaxe Fort. Så der er man velkommen til at komme ned og besøge os der. Så noget skal du ikke sige, for risikerer bare at gøre det jo. Jamen, det er velkommen til. Det lyder godt. Det vil vi tage imod. Det er godt. Hvad er jeres primære opgave som hjemmeværnsfolk? Altså, nu er vi i en hjemmeværnsenhed, der har vi er specialiseret i bevogtning. Og det vil sige, at vi kan blive indsat sammen med politiet for eksempel, hvis de har behov for noget ekstra mandskab, så kan vi blive sat ind til at afspærre et område, eller være med til en eftersøgning, eller andre forskellige ting. Så det er egentlig vores opgave i dagligdagen. Ellers uddanner vi også i vores militære uddannelse, som jo ligger til grund for det, at vi kan hjælpe det resten af samfundet. Ja, nu har jeg hørt noget om, at nu skal man også begynde at hjælpe nede ved, grænseovergangene. Gør I også det? Det gør, altså, der er ikke nogen fra vores dernede i øjeblikket, men det er jo nogle hjemmeværnsfolk, der melder sig frivilligt til at deltage i den opgave. Så får de en specialuddannelse af politiet, og så bliver de indsat nede på grænsen. Så bliver de ansat på en speciel kontrakt. Okay. Skulle vi prøve at tage et eksempel på en af jeres sidste opgave, I har været på? Der tror jeg lige, vi skal have fat i mine kollegaer, fordi jeg er lige kommet tilbage til kompaniet. Jeg har været der tidligere, og nu er lige kommet tilbage, så jeg har ikke sådan lige... Så tag et eksempel fra, hvor du selv har deltaget. Jamen, der har vi for eksempel været med til at eftersøge en kvinde, der er forsvundet op fra Herlev Hospital. Der var vi ude og lede efter hende. Hun fandt heldigvis tilbage af sig selv, så det var ikke os, der fandt hende, men vi var med til at eftersøge hende. Hvordan organiserer man sådan en eftersøgning? Der gør man det, at der samarbejder vi med politiet. Politiet rekvirerer os til at komme og ud og afsøge et område. Så gør man det, hvis det simpelthen er et skovområde, så kommer man ud på en lang række og går igennem det område der. Ellers kan det være, hvis det er ved byområdet, så er vi nede og søge i kældre og i opgange og andre ting. Okay. Ja, men... Hvad der er altså at sige, så det er ikke andet. Hvis nu folk skulle fatte interesse for det her, ja, hvad så? Så er de velkommen til at kontakte os. Vi er nede på Gladsaxe Fort hver tirsdag fra kl. 19 til 22. Ellers må de tage kontakt til os via vores hjemmeside. Der er sådan en værveside der, så man kan tage kontakt til os på den vej. Er der nogle specielle ting, for at man kan blive optaget i hjemmeværnet? Det kræver, at man har fyldt 18 år, og man har en rigtig straffetest. Der var noget med en speciel dag, som vi også afholder her på Gladsaxe Fort. Det er korrekt. Den sidste søndag i september er der hvert år befæstningens dag, hvor der er forskellige aktiviteter ude på voldarealet, Københavns gamle vold, samt ude på Gladsaxe Fort. Der er Gladsaxe Forts venner, som kommer og viser, hvordan det var at være soldat i 1914. Og vi viser lidt omkring, hvordan det er at være soldat i dag. Samtidig med, at der er rundvisning ude på Gladsaxe Fort, så vi kan komme ind og se, hvordan det ser ud indvendigt. Skal vi lige have datoen? Ja, okay. Det er den 25. september. 25. september, ja. Og så kan vi ud over, klokken det var fra? Fra kl. 11 til kl. 16. Fra 11 til 16, ja. På Gladsaxe Fort. Ja. Ja. Så ses vi der. Det gør vi godt. Det er godt. Hej.